Jeg hedder Mette. Jeg er fra symaskineeksperten.dk. Jeg vil vise kort lidt om Brother. Det her er en Brother Innovis 35. Brother er jo et mærke, som er testvinder både i Tyskland og i Sverige. Jeg vil lige hurtigt vise trådningen, hvor simpelt det er på denne maskine. Der er tal på, så man kan følge tallene med trådningen. Den har nåletræder på, automatisk nåletræder, som hjælper med at træde nålen. Enkelt og simpelt. Med et enkelt tryk. Ind og fange lykken. Det var overtråden. Undertråden lægger man i fladt. Holder igen på den. Skærer af, og den er trådet. Nu er maskinen klar til at sy. Man kan vælge sømmen på drejehjulet herovre. Vi kan jo starte med at vælge søm nummer 24, som er en overloksøm. Den har vi her. Maskinen kan sy af sig selv ved et enkelt tryk, men der er selvfølgelig også pedal ved. Vi prøver en anden søm. Vi prøver, skal vi se her, 33'eren. Et enkelt tryk, så går maskinen i gang. Det er en utrolig stærk maskine, nem at betjene, kører stabilt, fører stoffet, rigtig, rigtig fint og jævnt. Maskinen standser med nålen nede. Det kan ændres, ellers så kan man give den et enkelt tryk, så kommer den op her og er klar. Skær af, kig på arbejdet, sæt i og sy videre. Der kan justeres på hastigheden, mens man syr. Nu drejer vi lige tilbage på søm nummer 2. Livesøm med nålen i midten. Vi kan have en hurtig syning. Hvis vi synes, det går lidt for hurtigt, ændre. Og helt ned til langsomt. Tilbagesyning. Og nålen op. Tag arbejdet ud. Udover alle de her fine ting, man kan lave, den har jo en masse pyntesømme. Den har 70 forskellige sømme. Så er det jo også den utrolig stærke maskine, som kan sy i mange lag. Her der har vi 4 lag, og vi har 8 lag her. Løfte trykfoden ekstra, og start maskinen. Den kører jævnt og fint igennem. Stop maskinen, nålen op, og perfekt syning.